Mit navn det er Jens. Jeg er 24 år, og jeg stammer. Min stamme har som barn været rigtig meget i hårde blokeringer. Det kan for eksempel være, hvis man skal sige hvad, så sidder man nærmest fast i sådan... Og så stopper lyden bare med at komme ud. Jens, han er langt fra alene med sin stamme. Marilyn Monroe, hun gjorde det. Dronning Elizabeths far, King George den 6. gjorde det. Og Rowan Atkinson, måske bedre kendt som Mr. Bean, han gør det. Forskerne de ved ikke 100% hvorfor nogen de stammer, men de ved dog, at generne de spiller en stor rolle, så stammen den kan gå i arv. Stammen kan både ses i form af gentagelser, altså hvor man gentager en del af et ord, eller forlængelser, hvor man trækker på ordene, og så er der blokeringer, hvor man helt bliver afbrudt i sin tale. Men hvad sker der egentlig, når nogen de stammer? En del forskning det peger på, at der sker et svigt i de signaler i hjernen, der skal starte taleprocessen. Mange, der stammer, de får spændinger i strubehovedet, som så påvirker stemmelæberne. Og det kan altså føles som små kramper, der afbryder den luftstrøm, som vi skal bruge til at tale på. For at lave lyd, så kommer der luft fra lungerne op som en søjle til strubehovedet og stemmelæberne. Og når stemmelæberne de står i krampe, så kan der kun komme meget lidt luft ud. Så for at komme ud af den spænding, så opstår der eksempelvis gentagelser, blokeringer eller forlængelser. Mellem 0,7% og 1% af den voksne befolkning, de stammer. Men tallet er altså noget højere, når man fokuserer på børn. Her er det cirka 5%, der stammer, men de fleste de vil altså holde op af sig selv igen efter et par år. Vi fandt ud af, at jeg stammer. Det gjorde vi i børnehaven. Med at jeg har aldrig kunne tale flydende. Som barn, der stammede jeg meget, og jeg var også en lille smule genert. Men mine forældre og sådan noget, de har altid været sådan en god støtte. Så jeg har altså måtte få den her is her, da vi var ude, og det var kun et spørgsmål om, at jeg selv gik op og købte den. Og så måtte jeg få lige den is, jeg ville have. Og min yndlingsis er en Magnum Mandel. Og jeg har sjovt nok altid haft svært ved at sige ML-lyd. Det var da tit, jeg har fået en astronautis, fordi det har jeg altid kunne sige med det samme. Den her som ishistorie, det er jo, hvad er størst? Er det frygten for at tale, eller lysten til at få en is? Og nogle gange, der har lysten til at få en is været markant større, det har den tit været. Men nogle gange, der har frygten for at tale også bare været stor nok, til man sådan tænker, det bliver ikke i dag. Lige pludselig, så føler man bare, at alle kigger på en. Og det er ikke altid lige sjovt, hvis man står som barn. Og nogen bliver bedre til det, når man ligesom bliver voksen, så er man bare sådan, at det tager den tid, det tager. Både voksne og børn de kan altså få hjælp til sin stamme, men ifølge forskningen så er det dog mest effektivt, hvis man kan begynde allerede fra den tidlige barndom. På den måde så kan man bedre undgå, at stammen det bliver et tabu i familien, og at barnet det skal udvikle taleangst, fordi det kan mærke, at det taler på en måde, som andre de ikke synes om. Når man arbejder med børn, der stammer, så kan det eksempelvis foregå med de indsatser, der hedder Parent-Child Interaction, som er forkortet PCI, eller LITCOM. Metoderne de er forskellige, men fælles for dem det er, at man laver en tidlig indsats og inddrager forældrene, sådan så de lærer at lege med deres børn på en måde, der gør barnet bedre til at kommunikere. Børn, der stammer, de vil ofte miste lysten til at føre en samtale, fordi de oplever mange nederlag. Det kan fx være, at barnet det bliver afbrudt, eller at folk de færdiggør deres sætninger. Med PCI eller LITCOM, så får barnet gode oplevelser med at kommunikere igennem leg, og når man leger, så producerer hjernen mere af stoffet dopamin. Og det er ret effektivt mod stammen, fordi at dopamin det kan være med til at kickstarte taleprocessen. LITCOM-indsatsen den er særlig udbredt i Australien, hvor man har indsamlet data siden 1990'erne. Og her har man altså set, at 80% af de børn, der får behandlingen, de bliver stammefri. Du kan ikke helbrede stammen, men du kan altså arbejde med din stamme, så den ikke er et problem for dig. På alle de her tale, stamme, skole, vi har været på, der har der altid sådan været de her sådan, kontaktøvelser. Så tog vi på tåret for eksempel, og så fik vi nogle penge med hjemmefra, fordi den dag, der skulle vi købe frokost. Jo mere man havde været der, jo mere pres blev der ligesom lagt på en det her med, at jamen, i dag, Jens, der synes vi, du skal lave 5 kontaktøvelser, hvor du bruger frivillig stamme. Så står man ved en eller anden grønthandler og siger, jeg vil gerne bede om 4 æbler. Så kan jeg starte med at stamme frivilligt på første ord. Fordi så får man ligesom ro i maven, og man slapper af, og man trækker taletempoet ned. Og det har nok været noget af det mest givende undervisning, vi egentlig har fået. Men det har føltes meget legende, fordi det har været meget sådan legende bygget op med, at det ikke skulle føles skole- og undervisningsagtigt. Også det her med, at vi ikke står alene med det,
For hvis det kun er en ud af 100, der stammer, så er det jo bare ikke i hver folkeskoleklasse, der er to. Så man kan føle sig meget sådan alene med det. Og for rigtig mange af os, der, det har også været super fedt det her med at møde andre, der stammer. Langt de fleste, der stammer, de begynder som børn. Og noget af det, som der kan fastholde stammen, det er, når ens omgivelser de ikke er så gode til at håndtere det. Hvis du kender en, der stammer, så kan du være opmærksom på nogle ting, der kan gøre det mere behageligt at tale sammen. Hold for eksempel øjenkontakt, når I taler, og vis, at du faktisk har tid og lyst til at lytte. Og så undlad at færdiggøre sætningen eller gæt på, hvad vedkommende vil sige. I stedet så skal du lade vedkommende tale færdigt uden afbrydelser. Noget af det værste, jeg ved som stammer, det er, at nogen de færdiggør min sætning eller siger det ord, hvor jeg skal til at sige. Og jeg kan blive rigtig stædig, og så være sådan lidt, nå, jamen så kan du lige så godt afslutte min sætning også. Nogen føler måske, det er sådan den her sådan kortsigtede hjælp, men du bliver ikke bedre til at tale af det. Du bliver faktisk bare endnu mere i tvivl, om du gør noget forkert. Så jeg foretrækker virkelig det her med, at folk ikke gør noget, enten bare være der og lytte og prøve at holde øjenkontakt. Tusind tak, fordi du så med i den her talk-video. Hvis du selv stammer, så gå gerne ned i kommentarfeltet og del ud af dine erfaringer og råd til os, der ikke stammer. Bliv endelig hængende her på kanalen, fordi vi har masser af gode videoer coming up. For eksempel så kan du snart blive klogere på, hvad der sker inde i hjernen, når man har OCD. Så hop endelig ned og tryk på abonner-knappen, og så ses vi bare i den næste video.